Halløj YouTube. Mig og Mike, vi har lige haft en lille grineflip over et lille spil, vi der opfundet inde i Minecraft. Ja, vi kalder det pileroulette. Mike, vi skal lige hurtigt miste liv igen. Det handler om, at der står, altså du skal stå over for hinanden, og så skal I skyde en pil op i luften. Lige når I skyder pilen op i luften, skal I skynde jer og kigge ned i jorden, så man ikke ved, hvem der, om man skal løbe eller ej. Hvis du løber, og den anden bliver stående, og han ikke dør, han bliver stående, så er du tabt. Så kan I spille om en diamant eller andet. Men hvis ham der bliver stående, og du løber, eller hvis jeg løber, og Mike han bliver stående, og han så dør, så har jeg vundet. Det er faktisk meget sjovt. Du skal bare have en pil, en bue og et liv. Undskyld Mike, du kan lige... Mike, sig det noget. Hallo? Okay, jeg håber I kan høre ham nu. Ellers må Mike bare snakke lidt smule højere. Jeg vil bare skrue lidt smule op for dig, Mike. Sådan. Mike, kan du lige hurtigt slå mig en gang? Og bare lyder. Jeg siger stop. Slå mig. Kom nu. Hvis jeg løber hen til, så bliver du bare ved. Jeg mistede et halvt liv, eneste gang du slår mig. Hvad er du ved? Jeg mangler 2 liv endnu, så det er 4 gange. 2 gange mere. Ingen til. Jeg har et halvt liv. Hvad med dig? Skal jeg slå dig? Det er spændende. Shit. Jeg har 4 liv tilbage. Lå lidt boost, det kan 1! Så vent, ikke hop. En gang. Sådan. Er I klar, YouTube? Okay, Mike, jeg giver det hurtigt. Hvorfor skal jeg have 2? Den ligner til mig. Okay, er du klar? En blok væk der, sådan. 3, 2, 1. Oj, den er lige bag dig. Og vi gør så 3, 2, 1. 2 sekunder. Hvor er den anden hen? Det ved jeg ikke, det er effekten. Okay, 3, 2, 1. Au! Jeg var lige ved at run på den der. Jeg var lige... Okay, 3, 2... Vi skal have 2 pil op nu. 3, 2, 1, nu. Ja! Nej! Jeg tabte. Okay, jeg skylder en diamond. Okay, en gang til, så. 3, vi skal have 3 pil op. 3, 2, 1. Og kig ned. Fuck det, mand. Jeg har jo drønnet. Nej, hvor er det skidt. Jeg skal have 2 diamanter. Okay, sådan. Er du klar? Vi skal have 3 op igen. 1, 2, 3, nu. Au! Jeg skylder, er det 3 eller 4 diamanter nu? 3. Okay, 3, giv mig en pile. Men det er lige meget, vi skulle bare vise YouTube det. Nej, jeg vil have min hævn, kom med den. Tak. Slå mig lige hurtigt. Eller skyd mig med en buepil. For helvede. Bliv ved. Hvor meget liv har du? Et halvt. Hvor nu bliver det? En gang. Prøv det her. Ikke så hårdt. Flere. Mere. En gang til. Sådan. Okay, 3, 2, 1. Kun ingen pil, eller hvad? Det ved jeg ikke.
Jeg vil have min hævn. 4 diamanter. Det er kun... Bare. Kom med den. Hvor meget liv har du? Åh, for... Ingen til. Ja. Okay. Slå mig 2 gange. Slå mig. Ingen til. Må jeg få nogle pile? Og ingen til. Ingen til. Slå mig. Ingen til. Okay, 3, 2, 1. Kig på den. Øj, det er bare helvede. Okay, er du klar? 3 pile. 1, 2, 3, nu. Og vi kigger på hinanden. Du dør. Det dør. Hvorfor? Okay, 3, 2, 1. Au! Hvor helvede, mand. Okay, prøv at det står lidt smule længere væk. Okay, vi starter bare. Jeg har fyret en pil op. Okay, kig. Oj. Du kan ikke ramme mig. Jeg har ikke nogen bue. Jo, den ligger der. Okay, vi laver Hunter. Du løber efter mig. Alright, det gider jeg ikke. Vi laver en ny video. Ses YouTube. Sig farvel. Farvel. Nej! Det er ikke en måde at sige farvel på.